Jeg står her sammen med Anna fra Hjorthed Planteskole, som sælger en masse af sådan nogle kirkegårdsplanter, eller hvad man siger. Altså i hvert fald de her thuja- og taksplanter er enormt populære på kirkegårde. Og hvad er det, der er specielt og unikt ved de her planter her, Anna? Kan du fortælle om det? De her thuja og taks, de er frøformerede og, og har en kåret afstamning. Det betyder, at man ved, hvor planterne kommer fra, og man ved, hvem der er mor og far til planterne. Så man ved, at man ved, hvad det er for en plante, man får ud og kan plante ud på gravstedet, så man er sikker på, at man får det samme hvert år, når man nu skifter gravstedshækkene løbende. Okay, det er fra samme familie? Ja. Så man har styr på generne og styr på lige sundheden? Ja. Så har de jo en super flot tæt vækst, sådan så du hurtigt får lukket gravstedshækken til og laver noget varme på gravstedet. Der findes typer, som er søjleformede, og de kan jo have fordele i forhold til, at de er smallere og ikke skal klippes helt så meget i siderne. Ah. Men de giver heller ikke den samme rumfornemmelse at få lukket sammen til at starte med. Det tager lidt længere tid, før de når hinanden, hvor at den lidt bredere vækst, den får dem sat sammen. Da vi lige stod og snakkede sammen før, der snakkede vi lidt om jorden. For når du sætter sådan en plante her, så har du har i hvert fald oplevet, at man, der har kunne skabes nogle problemer, specielt på kirkegårde, fordi det er lidt udmagret jord. Ja, altså det er typisk fordi, at der står en gammel hæk, som trænger til udskiftning. Og så jorden er jo udpint under nedenfor kirkegårdsgraver, og de fjerner jo alt nedbrydeligt og er super dygtige til at holde gravstederne fine og pæne. Men der er bare heller ikke noget næring til jorden. Så derfor så har vi oplevet nogle gange, at man får gravet den gamle hæk op, og så når man skal til at plante den ny, så skal man lige have kigget på at forbedre jorden. Og det er jo der, hvor at man kan sige, det kompostprodukt, vi for eksempel laver, ville være en rigtig god idé at kultivere i jorden med den her, men maks en tredjedel til den muljord, man har i forvejen. Ja, og det er også der, hvor vi snakkede om, jeg ved i hvert fald, at der er mange kirkegårde, som godt kan finde på at eksperimentere med deres egen kompost. Ja. Og hvis man har styr på det, så kan man jo også godt det. Ja. Men det er også der, du havde en god pointe med, så kan man jo, der kan være sygdomme, man lægger videre og alt sådan noget der. Ja, det skal man i hvert fald være opmærksom på, at man kan hurtigt komme til, hvis man bruger afklip fra hækkene og komposterer det, så kan du i hvert fald risikere at flytte rundt på noget sygdom på kirkegård. Så det skal man være varsom med. Ja. Tak for det, Anne. Ja. Det er super hyggeligt med den lyserøde kommode her og tuja og taks. Ja. Det ser godt ud. Tak. Tak for det. Vi ses.